Ja, goddag. Vi skal nu se en præsentation af vores app, vores mus-app, som refererer til vores use case, som hedder tilgå formidling. Her har gæsten hentet vores app på sin bærbare enhed. Det kan være en tab, det kan være en smartphone. Og siden går gæsten rundt på museet og henter tekst til de genstande, de nu ønsker at se, og til sidst slutter af med en hilsen på vores, eller i selve gæstebogen. Ja, som vi kan se, så er appen startet. Gæsten har tændt for mus-app på sin bærbare enhed. Jeg har valgt at bruge en tab for at vise det her eksempel. Men som sagt, så fungerer det også udmærket på en smartphone. Det er mere for det visuelle, at vi bruger en tab. På første side kan vi se, at man kan vælge forskellige tilknyttede museer. Her har vi valgt at bruge Aalborg Museum, som ligger øverst til venstre. Den første side, man så kommer ind på, er en velkomsthilsen, kan man sige, hvor der er en lille forklaring om det museum, man nu står på. Navnet står øverst, et lille billede midt i. Det man skal lægge mærke til, at herude i siden kan man vælge, hvad for sprog man nu ønsker, det skal være på. Trykker man på feltet, kommer der en drop-down menu. Og her kan der så også fyldes på flere sprog, end der er på i øjeblikket. Vi kan for eksempel fortsætte med at sige, at det skal være engelsk. Et flag med teksten English kommer så frem. Gæsten vil nu gerne videre eller starte sin rundtur på museet. Herude siden kan vi se, at der er sådan en fin play-knap, og den trykker vi så på. Nu er rundturen startet, og der vil være et billede af genstanden, man kan se, en navn dertil og en forklarende tekst. Og teksten kommer så også til at være på det ønskede sprog. Man kan så også undervejs i forløbet eller i rundturen skifte sproget heroppe i hjørnet ved at trykke på flade igen, og så kommer der de andre valgmuligheder frem. Hvis vi siger nu, at gæsten er gået videre og kommer så til en genstand, som de nu ønsker at se eller vide mere om, så vil der være en tilknyttet QR-kode på genstanden, som så kan scannes med den bærbare enhed. Og scanneren den kan aktiveres ved at trykke på QR-kode-ikonet heroppe. På nuværende tidspunkt er den ikke aktiv, så der sker ikke noget, når jeg trykker på den. Men det er den, vi kommer til at bruge. Når koden så bliver scannet ind, vil der komme et lignende billede frem med navn og en forklarende tekst. Og hvis gæsten nu kan se, at den næste genstand også er interessant og vil vide mere om det, så kommer der også til at være en slide-funktion, hvor man bare fører fingeren over skærmen, og så vil der blive slidet videre til den næste genstand. Og vi kan slutte af med at sige, at nu er gæsten færdig med sin rundtur, og ønsker så at slutte af på en god måde og en hilsen i gæstebogen. Så er der en tilbageknap oppe i det andet hjørne, hvor man først bliver ført tilbage til startskærmen for det museum, man står på, og med et efterfølgende tryk igen på startknappen kommer man så helt ud til selve startskærmen af selve appen. Vi trykker en gang, og vi er tilbage ved
skærmen på det her museum, vi står på. Hernede ved det grå felt kan vi se, at vi kan skrive navn. Der er nogle stjerner, hvor man kan give en rating, og så en besked. Hvis vi trykker her på en gang, så kommer der tastaturet op, og vi kan skrive et eller andet navn. Vi kan sige næste, og skrive en eller anden tekst. Vi kan give en fin rating, eller hvad nu vi synes der er passende, af den oplevelse vi har haft som gæst på museum. Og så poster man beskeden med tryk på blyantikonen herude i den anden side igen. Og det vil så stort set være en primær funktion eller funktionalitet af selve appen, når gæsten bevæger sig rundt på det museum, de nu er på.